Aarhus Rundt. Når man går ude om vinteren, kan man godt begynde at signalere over, hvordan træerne og planterne i det hele taget bærer sig med at komme i vinteren igennem. De står jo ude hele året, og også når vinteren er værst. Men naturligvis har de fundet metoder til at klare sig på, for ellers var de her simpelthen ikke. Man skal huske på, at det værste, den laveste temperatur, som træer kan komme ud for, det er de sibiriske lærketræer, der kan tåle temperatur på under minus 60 grader og verkojansk i Sibirien. Og ja, det er de bygget til. Og vores træer kan også klare en hel masse. Og en ting, som alle træer skal sørge for, når det bliver vinter, det er at sørge for, at de kan beholde det vand, de har i sig. For hvis de fordamper for meget vand om vinteren, så er vævet inden for skade, og så kan de ikke rigtig springe ud om foråret. Så derfor så er de bygget til det. Jeg står her med en magnoliagren i hånden, og hvis man kigger på den her, så er det jo helt tydeligt, at der er bark her. Og den bark, den består faktisk af kork, det samme som en korkprop gør. Og så er man, har den knopper her, og knopperne er dækket, med, også med et tyk korklag, og ovenpå det er der en der hår. Og hvis vi går videre ind til selve stammen, så er der også kork på den, og nede under jorden i rødderne, der er der også kork på rødderne, også helt nede under jorden. Og i det øjeblik, der er kork overalt på planten, så sker der det samme som til vand, der er i en flaske. Ja, det vin er en flaske med en korkprop, der sker ingen fordampning. Så det er at bruge kork i vinflasker og bruge kork til at dække hele sit trælæge med, som træerne gør. Det tjener samme formål, holde på vandet. Og nu er sådan en kork, det er så sagt meget tæt, men tager man korkprop op, så kan man godt se, at der er nogle striber i den her, fra den side der, og ser man fra den side, så ser det ud som prikker, og ser man her på oversiden, ser man igen som striber. Og det vil sige, at det man ser her, det er nogle rør, og her fra siden, der ser man dem, for skåret igennem på langs, så bliver det jo sådan en lang streg. Det samme sker heroppe. De rør, det er luftkanaler, og de luftkanaler, de sørger for, at det levende væv inde i et træet kan få noget luft, og det får behov for om foråret, når det skal til at springe ud. Vi kan også se på magnoliagrenen her, der er ligesom nogle lyse pletter på den. De lyse pletter på selve barken, det er netop sådan nogle korkporer, hvor der kan gå ilt ind til det levende væv. En ting, man også kan se her, det er, at den her magnolia, den er plukket for 5-6 timer siden ude i min have. Nu kan jeg se her, den er åben, den her. Og det er simpelthen varmen, der har fået den til at springe ud. Det vil sige, at den ligger og er fuldstændig klar til at springe ud. Alt er klargjort. Blomsten derinde i ligger der. Og det hele er pakket sammen, omtrent som en luftmadras er. Og vi går, hvor lidt en luftmadras fylder, når den er tom for luft, og hvor meget den fylder, når den er blevet pustet op. Og det samme gælder sådan en blomst. Den er faktisk pakket sammen som en luftmadras, og det, der puster den op om foråret, det er vand. Og det går jo i løbet af ganske få dage, så er der sådan en knop sprunget ud, og blomsten er foldet ud. Så den er altså virkelig klar til at gå i aktion i samme øjeblik signalet, vi har givet. Spring ud. Der er også andre planter, der er en apparat til aktion. Det gælder hassel. Når man den hasselnødder, det man ser her, det er handblomsterne af dem, det man kalder rakler. Hvis jeg lader den her stå bare inde i en 3-4 dage, så vil de springe ud, og en masse gul pollen vil komme ud. Men den er også helt parat til at springe ud i samme øjeblik, vejret er godt nok. Og man kan også være parat på en anden måde. Det her, det er en kartebolle. Hør, hvor stiv den er med modhager i og det hele. Men hvis jeg gør sådan her, så springer frøene ud hernede på gulvet på bordpladen. Og det vil sige, at den her, den står faktisk helt indtørret og død. Men den er død på en sådan måde, så den her er blevet til et hylster, der beskytter frøene herude. Og frøene skal helst ikke spredes på én gang, for gør de det, så risikerer planten jo, at de ikke bliver spredt nok. Det skal spredes i mange forskellige vejrlige, mange forskellige vindretninger, og det må meget gerne blandes med sne og komme afsted langt omkring med den fygende sne, og så selvfølgelig finde ro i en snedrive. Når så snedriven smelter til foråret, så er der dejlig fugt i jorden kan spire i. Og det vil altså sige, at det er dødt hylster her,
der beskytter det levende frø. Endelig er der sådan en som kristtorn. Den står jo hele året med de her blade. Den smider ikke bladene om vinteren, sådan som de løvfældende træer. De gør det jo for at beskytte sig mod vandtab. Men denne her, det har simpelthen nogle stive blade, omtrent så stive som læder, så er det omkødet tornet i randen til beskyttelse mod at blive et. Og de her stive blade er også overtroet med voks, ikke med kork, men med voks. Og voks er jo også vandfordampningshindrende. Og derved kommer kristtorn til at kunne klare at stå med de grønne blade hele året. Og sådan er der mange mekanismer i dyreriget og planteriget. Men en ting, der er væsentligt at nævne, det er, at selvom et træ får en temperatur på minus 20 grader eller koldere indeni, så kan det sagtens klare det. Fordi den laver en slags frostvæske. Det vil sige, at den fylder altså visse stoffer ud i vandet, imellem cellerne, og den danner også nogle specielle celler, stoffer inde i cellerne, som gør, at den faktisk bliver beskyttet på samme måde som kølervæsken i en bil. Det er jo ikke rent vand, der er også en frostvæske i, altså bestemte kemiske forbindelser, der hindrer vandet i at fryse. Skulle der ske det, at et træ kommer til at fryse, så vil iskrystallerne dannes og rive cellerne i stykker. Og det er det, man kan se, hvis man kommer til at putte frugter i en fryser, for eksempel jordbær. Det bliver nogle slatne beskabninger, der kommer ud af det. De er ikke faste i kødet, sådan som frisk jordbær. Og årsagen er simpelthen den, at jordbær er slet ikke beregnet for det frost, og der er ingen frostsikring i det. Når den kommer i en fryser, jamen så bliver det cellerne ødelagt, så er isdannelse. Men de planter, der kan klare vinteren igennem, de har ikke de problemer. De er simpelthen bygget til at tåle det.